Ja. Sådan. Nå, men vi sidder lidt her i Kolding Ja. på vores kontor Ja. og snakker om de der med vores flow-kursus, der kommer frem her til november. Mm. Så kom vi lige lidt i tanker om, at hvordan vi kunne give noget ud til kunder eller klienter eller jer derude, der har lyst til at aktivere flow i jeres liv. Jeg tænkte, det kunne være godt at sende sådan nogle værktøjer en gang imellem. Mm. Ja. Og det der med flow, I ved jo godt, hvad det er. Det er den der med at være 100% optaget af det, man laver, uden at have forståelse af sine tanker og sine følelser. Og Det hele går sådan lidt ja. let, og man er sådan helt optaget af det, man er i gang med. Ja. Ja. Og det tror jeg, der er nogen, der vil gerne have lidt mere af i deres liv. Ja, Ja. det kunne jeg sagtens forestille mig. Det er jo rigtig lækkert. Ja. Fordi hverdagen er meget nemmere, ikke også, når man har det sådan, altså. Ja. Det har vi oplevet, Ja. ikke? Så det vil vi gerne give videre. Ja. Så det første må jo være, at man bliver opmærksom på, hvornår man er i flow. Ja, det vil jeg også sige. Ja. Der kunne vi godt give en øvelse, som handler om at tænke på sin dag. Hver aften, så tænker man på sin dag Mm. baglæns. Så Ja. man begynder der, hvor man er ved at gå i seng, Mm. og så slutter man der, hvor man stod op om morgenen. Og så tænker man igen, og holder sådan lidt fokus på, hvornår var jeg egentlig i flow? Ja, god idé. Ja. Ja. Og så skal de skrive det ned, ikke? Jo. Mindst 3 ting. Ja. Mindst 3 ting, Ja. så virker det. Ja. Ja. Ja, det vil jeg også sige. Ja. Og så skriv det på noget papir, man har specielt til det her flow, eller Ja. en notesbog for eksempel. Ja, det vil være godt. Ja. Så har man den som sådan Ja. sådan en arbejdsbog, eller hvad kan man kalde det. Ja. Hvor lang tid skal de gøre det, tror du? Det virker godt, hvis man gør det i 14 dage. Ja. Ja. Ja, okay. Så hver aften, de næste 14 dage, tænk sin dag baglæns, Mm. og så læg mærke til de gange, hvor man har været i flow, og så skriv 3 ting ned. Højst. Ja. Og det er en ting, man kan gøre, men Ja. der er jo mange Ja. måder at aktivere Rigtig mange flow ting. på. Ja. Så vi har sådan lige taget en beslutning, Ja. at det vil vi give jer nogle værktøj på, så hvis I holder øje med vores hjemmeside på activeawareness.net, så vil der komme flere værktøjer på et eller andet tidspunkt, når vi har lyst. Ja. Så enjoy your life flow, Ja. og vi ses på activeawareness.net. Bye! Bye bye.